Hej, jomfru. Så blev det oktober måned, og jeg har som altid trukket nogle kort til dig. Inden vi går i gang, så vil jeg lige starte med at sige, at det her det er en generel læsning. Og for at få budskaber kun til dig, så vil det altså kræve en privat læsning. Så skulle du trykke ned i hjørnet og sende mig en besked. Når det så er sagt, så vil jeg lige gøre lidt reklame, fordi jeg kommer til København den 27. oktober til tarothygge, og det er gratis arrangement. Det eneste, det kræver, det er, at du gerne har noget kage med, så står mig og Sana Lytzen for kaffen. Og vi glæder os rigtig meget til at se jer. Der har du mulighed for at tage dine egne englekort, tarotkort, eller hvad for nogle kort, du har derhjemme med, og få noget hjælp til at få styr på dem. Og det er også muligt at få et godt grin af mig, som kommer i heksekostyme, hvis du bare vil komme for at for morskabens skyld. Det er der også plads til. Nå, men hvad hedder det? Velkommen til. Og så blev det oktober. Lige pludselig så sluttede sommeren, og nu sidder vi her. Jeg må sige, for jomfruens synspunkt, der er der meget på spil. Så lad os bare komme i gang. Så kære jomfru, det første kort, vi starter med, det er The Empire, eller Emperor. Og han er den her faderlige skikkelse, som har styr på tingene. Han har ligesom lavet en plan. Jeg plejer at sige, at det er perfektionisten. Ham, som ved, hvordan fremtiden skal være. Så du har altså brug for noget struktur. Du har brug for noget planlægning i dit liv. For at du kan få det, så er du nødt til at tage en beslutning. Du er nødt til at tage en beslutning om, at der skal ske noget anderledes. Du er nødt til at tage en bevidst valg, et bevidst valg om at ændre vejskifte. Lave en 180-graders vending, eller simpelthen bare gå ned i en anden retning, end du plejer. Og hvordan gør man så det? Jamen altså, knægten her, han gider ikke at spekulere så meget over det, så han slår plat eller krone. Det kunne du også gøre, hvis du har svært ved at beslutte dig. Men der skal i hvert fald tages en beslutning om, hvilken retning du skal her på livets vej. Du står med ved, hvad hedder det, en blindgyde, og nu skal der altså til at ske noget nyt. Og hvad består det nye så af, og hvordan kommer du derhen? Det næste kort, det er fem mønter. Og fem mønter fortæller mig, at den her vej, den er du nødt til at gå alene. Der er nogle tidspunkter i livet, hvor vi følges med andre, og så er der nogle steder her i livet, hvor vi er nødt til at klare den her vandring alene. De fem mønter er ofte tegn på, at det bliver en lidt ensom periode. Det kommer til at føles lidt koldt og lidt sørgeligt for dig, men det er ikke ens betydende med, at det var ved, men der kommer altså til at være nogle dage, hvor du går lidt i tungsind, fordi der skal altså ryddes op, for at du kan tage den her beslutning, for at du kan komme herhen. Så hvordan takler du så det? Jamen det takler du ved at sætte dig et mål. Vi har sværdenes konge, og sværdenes konge er utrolig dygtig til at formidle. Han er dygtig til at sætte ord på. Han er god til at skære igennem. Jeg plejer at sige, når vi har et sværd, svær er, udover det selvfølgelig er vores tanker, den måde vi tænker om os selv og om omverdenen på, så er det den måde vi formidler tingene på, sådan rent verbalt, men det er altså også der, hvor vi får skåret igennem. Vi får skåret de her lag fra, vi får skåret det her væk, som ikke hører til længere. Og det er vi altså nogle gange nødt til, når det er sådan, vi skal begive os ned ad nogle nye veje. Så der bliver altså ryddet lidt op. Vi har kongen, og han er klog. Han har alle de her bøger. Han har den her store viden i hans rygsæk. Så du ved en hel masse ting i forvejen. Du er nødt til at lave lidt soul researching. Og det kan nogle gange være lidt ensomt, og det kan nogle gange være lidt smertefuldt. Fem mønter er i øvrigt sjældent tegn på, at det gør ondt, men det er sådan lidt ensomt og lidt trist.
Men tøv ikke, fordi sådan bliver hele din måned altså ikke. Bare rolig. Altså, jeg kunne ikke drømme om kun at komme med kedelige budskaber, vel? Nu har du glædet dig i så lang tid til at få de her budskaber. Så det næste kort, du har fået, det er seks stave. Og seks stave handler altså om, at når du har været på den her vandring. Når du... Lad os hellere starte fra toppen af. Når du har taget den her beslutning om de her ting, der skal ændres, og gået ned af en ny vej, lavet et vejskifte, ændret nogle ting i dit liv, og været på noget soul searching, hvor du ligesom mærker efter, hvad sker der inde i dig, og ligesom trækker dig lidt fra omverdenen. Og det er altså dit behov at trække dig lidt, fordi der er altså noget, der skal fordøjes. Der er noget, der lige skal igennem følelsessystemet, igennem tankesystemet, inden det er klar til at blive produceret. Hvortil at kongen han kommer med handling. Han kommer ligesom og skærer igennem, og han får tingene til at rykke sig. Og her kommer dit selvværd. Her får du den her optursfølelse. Vi har de seks stave, og seks stave handler om at være grounded, og det handler om at have jordforbindelse. Og vi elsker sex i tarotkort. I øvrigt kan vi godt lide sex, men det er en helt anden sag. Sex handler er lige uanset, hvordan du deler det. Og vi kan godt lide lige tal i tarotkort, fordi så er der balance, og vi har brug for balance. Og i det her tilfælde, der har hun den her røde kjole på, og rød, det er den her lidenskabsfarve. Og så har jeg ikke bemærket før, til trods for, at jeg har set på de her kort så mange gange. Prøv lige at se. Fuglen Fønix, til dig, der ikke er klar over det, handler om en helt ny begyndelse. Det handler om at genopstå og forny sig selv. Og det må man jo sige, at den her rejse er noget, du fuldstændig forsadlet om. Så du fornyer fuldstændig dig selv. Og der er altså mange beundrere. Der er mange, der kigger på dig med der sker sgu et eller andet med ham derovre, eller hende derovre. Altså, og dertil, så har vi den næste fantastiske kort. Altså, det kan godt være, at det starter lidt trist, men det slutter i hvert fald godt. Fordi sværdenes S er en sejr. Det er noget, du har kæmpet for at komme i mål med. Det er noget, du har ønsket at komme i mål med. Vi har fuglene, der symboliserer dit store netværk, og du er fuld af selvtillid, du er fuld af styrke, og du er fyldt med gå på mod. Og nu skal der bare knokles. Du skal bare knokles for at komme i mål. I øvrigt er dit bundkort, magikeren. Og magikeren kommer og kaster sit stjernestøv hen over dig. Og det betyder altså, at der er mange bolde i luften. Og det hele det kan godt være lidt af et virvar. Men så længe du lytter til din mavefornemmelse, så længe du lytter til din intuition, så skal alt nok gå. Og du slutter altså oplægget med en nar, som har hænderne over hovedet, og nærmest ikke kan få hænderne ned i ren begejstring. Amen altså, jomfru, kan du få det bedre? Man skulle have været jomfru i den her måned. Nå, men jeg har selvfølgelig også trukket nogle hjælpekort til dig. Og det første kort, du har fået, det er Dream Big. Så det er rigtig vigtigt, at når du skal lave den her... Hvor sådan har vi kortet? Når du skal lave den her nye strategi, når du skal beslutte, hvilken retning du skal, og skal komme i mål, så er du nødt til at lave en struktureret plan. Og den plan, der er nødt til at tænke ud af boksen, fordi du er så meget mere værd, end hvad du gør dig til. Så tænk stort. Det er kun din fantasi, der begrænser dig. Ved, at du bliver hjulpet. Der er ikke bare én, der er flere personer i dit netværk, som er med til at booste dig. Altså, i det her tilfælde, der er det en helt lille familie. Så du har altså brug for din familie her i oktober måned til at komme igennem det her valg, der skal træffes.
Make a decision. Apropos, at der skal træffes et valg, så få nu truffet det her valg, og gør det for din skyld, fordi du har brug for, at det her valg det skal træffes. Ikke fordi jeg sidder her og siger det, eller fordi din mor eller svigermor siger, at det kunne være en god idé, eller din chef for den sags skyld. Gør det, fordi at du har brug for, at der skal ske en forandring. Sørg for også at få noget hvile. Det er rigtig vigtigt, når der sker nye ting i vores liv, at vi også husker at få vores søvn. Så lad være med at gå for sent i seng. Ja, nu sidder jeg rigtig her med morrolleren. Og så har du fået self-forgiveness. Så husk at tilgive dig selv for de svigt, som du har udsat dig selv for. Nobody's perfect. Men vær god ved dig selv, for du fortjener al den kærlighed, du kan få her i verden. Og så har du fået make a wish. Så ønsk dig noget. Gør dig selv klart, hvad er det, du ønsker dig. Ønsker du at få et overblik over, hvordan du skal lave den her planlægning? Ønsker du at få mere rigdom ind i dit liv? Ønsker du at få mere overflod eller kærlighed? You name it. Du ved, hvad du mangler i dit liv. Ønsk for det. Sig til universet, det har du brug for, og det vil komme. Jeg har også trukket nogle havfruekort til dig, fordi du skal jo heller ikke gå tomhændet hjem. Og det første, du har fået, det er sacrifice. Så altså, det kommer altså også til at kræve noget fra din side, nogle ofringer, for du kan nå i mål. For du kan, hvad hedder det, blive i harmoni med dig selv. Men når du først får startet, så kan du heller ikke stoppe igen. Og så har du fået falling in love. Og det er jo aldrig dårligt med kærlighed, men jeg fornemmer altså mere, at det handler om kærligheden til dig selv. Fordi det her, det overordnet handler om at få sat nogle grænser og få gjort nogle gode, positive tiltag for dig. Så elsk dig selv noget mere. Og så vær til stede i nuet. The present. Vær til stede og mærk efter, hvad er det egentlig, du føler. The silky and her skin er det næste kort, og det handler altså om, uanset om du er tyk eller tynd, grøn eller blå, skulle jeg til at sige, sort eller hvid, eller gul, har skæve øjne, lige øjne, blå øjne, brune øjne, det er fuldstændig ligegyldigt. Elsk dig selv for sådan, som du ser ud. Altså, du er lige præcis, som du skal være. Intet andet end helt fantastisk. Og det sidste kort, det er, lyt til din drømme. Din drømme fortæller dig altså noget her i oktober måned, og de kan altså hjælpe, vejlede og råde dig i hele den her periode. Så vær opmærksom på din drømme. Kan du ikke huske din drømme, så manifester, inden du går i seng, så sig til dem, kære univers, hjælp mig med at huske min drømme, når jeg vågner en gang i morgen. Og så få dem skrevet ned, fordi det er en øvelsessag at huske sin drømme. Inden jeg glemmer det, jeg har selvfølgelig også trukket en krystal til dig, og jeg skal nok skynde mig at blive færdig. Nu har jeg snakket i 13 minutter, du er sikkert allerede helt forpustet og træt i hovedet, så jeg skynder mig at blive færdig. Jeg har trukket nogle krystaller, og temaet i den her måned, det er åbenbart, at I skal have nogle flere end én, for det er simpelthen ikke nok. Så det første, du har fået, det er bjergkrystal. Giv plads til alle dine følelser. Hele din vifte af følelser sender dig vigtige beskeder og vejledninger. Ja, apropos drømme. Og så har vi en apohylit. Jeg aner ikke, om jeg har sagt det rigtigt. For øget støtte, dit positive fokus og din villighed til at modtage har åbnet døren for en overflod af hjælp og muligheder. Jamen, det lyder da heller ikke helt tosset. Og det sidste kort, du har fået, det er en unakit besvaret bønner. Amen altså. Alt dit gode arbejde har åbnet døren til guddommelige løsninger og støtte. Amen, plejer de at sige i USA. Halleluja! Altså, du kan bare ikke få det bedre. Det bliver bare måneden. Oktober. Ja, men tak fordi du fulgte med. Tak fordi du liker, deler og kommenterer min opslag. Jeg bliver så varm indeni. Smid en besked, hvis du ønsker en læsning. Jeg håber, vi ses i København til det her tarothygge. Og ellers,
Så ses vi i hvert fald i november til endnu en læsning. Ha' det godt. Hej!